erhvervslivet er opmærksom på de studerende fra Aarhus Universitet. Det har stor betydning for de studerende, når de skal ud og finde arbejde. I Aarhus, der er pladser. Når du er færdig med at læse, så er der arbejdspladser. Der har også været mulighed for at få et studiejob. Så Aarhus Universitet har helt klart klædt mig fagligt på til at få et arbejde i den virkelige verden.